velkommen til Citrus køkken. Jeg håber, at I kan bære over med, at det ikke er mit eget køkken, da jeg er i sommerhus, på grund af at jeg er på længetur med en gruppe. Portionen jeg laver her er til 2 kager. Så starter vi med ingredienser. Vi skal bruge 225 gram smør. Så skal jeg bruge 400 gram sukker. Så skal jeg bruge 6 æg. Det er vigtigt, at det er økocitroner, da vi skal bruge skallen fra citronen, så du kan gerne undgå alle de smøjtemidler, du kan. Jeg har brugt 3 citroner til den her opskrift. Og citronen til den her opskrift skal vi bruge 2 spisefulde citronskal. Så skal vi bruge 1 dl citronsaft presset fra citronerne. Så skal vi bruge 300 gram hvedemælk. Så skal der bruge 2 teskefulde bagebrød. Jeg starter med at komme smør, sukker, citronsaft og citronskal op i en skål og piske det sammen til sukkeren og smøren er pisket godt sammen. Det er vigtigt at få pisket det godt, så du kan få noget luft i. Du kan gøre det i en rørmaskine, men hvis du ikke har en rørmaskine, kan du også bruge en el-pisker, som jeg bruger. Jeg har gjort det, at jeg har slået alle mine æg ud i en skål. Der er 6 æg. Jeg kommer lidt i af gangen. Så tager jeg mit hvedemælk og min bagebold og kommer i og vender det med en drejeskrab, til det er helt samlet, så jeg ikke får trykket luften ud af dejen. Så tager jeg et fad, hvor jeg smører det med smør i kanten og i bunden, så kagen ikke sidder fast. Du kan også lægge bagepapir i. Jeg foretrækker bare at bruge smør. Så er det tid til at få dejen op i fadet, der er smurt. Jeg prøver at få det så jævnt som muligt, inden det kommer i ovnen. Så er kagen færdig. Den har fået 200 graders varmluft i cirka 20 minutter. Jeg vil nok til en gang bruge almindelig ovn og bare have den kudt den i ovnen. Men den ting man lærer ved at prøve. Fået cirka 20 minutter. Det er jo altid en god idé at holde øje med den, hvis den ser brun ud, og bruge en gaffel. Og hvis der ikke sidder noget på gaflen, når du stikker den ned i, så er kagen færdig. Så du kan jo altid tjekke den undervejs. Jeg synes, den var super godt. Like and subscribe, og tak fordi I så med.